På Instagram er din profil i udgangspunktet indstillet til at være åben. Det vil sige, at alle og enhver kan se de billeder, du deler på tjenesten, enten ved at søge på dit navn eller et af de hashtags, du har tildelt billedet. Hvis du ønsker bedre kontrol over, hvem der har adgang til dine billeder, kan du gøre din profil privat. Det gør du ved at klikke på visitkortlogoet på iPhone. På en Android-telefon ligner logoet et pasbillede. Tryk på Rediger din profil ud for dit profilbillede. Du kan gøre dine opslag private ved at trykke her. Nu er dine opslag private, og andre brugere skal sende dig en anmodning, hvis de vil se dine billeder, din følgerliste og listen over personer, som du følger. Under nyheder kan du se nye anmodninger, og derefter kan du godkende eller ignorere dem.